Oprindeligt var det min mormor, der købte sommerhus og hoved, og det gjorde hun i august 1954. Og det var jo sådan et sted, hvor vi i familien samlede os, og vi sad ude på terrassen og skrællede kartofler, og så var der en anden, der stod inde i køkkenet og lavede kalvefrikassé, eller hvad det måtte have været. Så jamen det var liv og glade dage hele vejen igennem. Jeg tænker, at huset nok altid er blevet beboet med kærlighed. Vi begyndte herude hvert år til påske. Det var sådan en fast tradition i familien. Så sommerferien, der boede jeg i 6-7 uger fast i sommerferien, skolesommerferien. Hvis jeg sådan skal være en lille smule rationel omkring det, så tror jeg, at det nok er derfor, at det her sted betyder så meget for mig. Kan du uddybe? At jeg har jo taget hele rejsen, ikke? For jeg blev født, og så til jeg nu er en halvgammel gruppe. Jeg husker en gang, hvor vi havde et gevaldigt gilde her. Jeg havde fået en super lækker middag og grillet og ting og sager ude på terrassen. Og så blev der tændt op for musikken. Og så dansede vi ude på terrassen. Hold da op, hvor vi dansede. Og så var der en, som jeg var ude at danse med. Og pludselig så slap hun min hånd, og så snurrede hun rundt 3 gange, og så satte hun sig i en urtepotte. Og så sad hun der, og hun havde ikke særlig lange ben, så de sad som strittet. Det var hele selskabet lå flad af grin. Det var så morsomt at se. Så ja, det er i hvert fald noget, der har brændt sig fast på nethinden, ikke? Så er der vist ild. Da min søster Helle og hendes mand Christian meddelte, at de ventede deres første barn, jamen der sad de faktisk lige derinde på slagbænken og fortalte familien det. 3 år efter, at Elena var blevet født, så kom der en lille dreng, Markus. Og det var jo også fantastisk. Og det har betydet utrolig meget for mig, I to. Jeg er jo 3. generation, kan man sige, ikke? Så tænkte jeg, jamen så er 4. generation måske i hus. Altså et hjem for mig betyder et sted, man er tryg, hvor man har det godt, hvor man føler, man kan ånde og leve, og hvor man er lykkelig. Er du lykkelig? Ja. Jeg er meget lykkelig.